vi har fået 7 milliarder af Cassiopeia. Der er ikke nogen, der kan... Ja, Cassiopeia ud til. Sorry! Jeg har lavet mange UHC'er henover. That timer, hvad sker der? I sidste episode var der en voldsom kamp mellem rød hold og... Per Cool står der. Wow. Ja, that, jamen så vi ikke det. Nej, det ser jeg først nu. Det er flere, der har lavet det. Det er flere, men, der men rødt hold, de kom faktisk ret godt ud fra det. Det var faktisk imponerende. Ja, i forhold til, de var faktisk efter os jo. Ja. Så det er rimelig nice. Jamen jeg synes, det er lidt mærkeligt. Jeg glæder mig til at se deres perspektiv og se, hvad det var, de gjorde bag. Har vi mere lapis? Jeg har lapis. Jeg vil rigtig gerne have en charnet med en bue. Okay. Okay, drenge, jeg lister stille og roligt op af. Jeg skal så have en ny pickaxe, hvis vi har råd til det. Er der nogen, der kan få bedre en power 1 i den her? Okay, ja, det kan man ikke. Kan man ikke det? Nej, ikke tager en power 1. Ja, jeg fik kun power 1. Åh, tak. Tak. I kan godt få... Drenge, mobsene brænder hårdt nu, men der er et skelet, som lige ved siden af mig. Det er dødt. Jeg er den død? Ja, jeg går op. Er der noget deroppe? Du ser ikke? Nej, der er clear. All clear. Nej, der er en creeper heroppe. Jamen, jeg tager den. Okay. Der er to. Drenge. Jeg tager den anden. Wow, det var godt, du sagde det. Der er en mere. Nå, jamen der er også en. Jeg tager den. Ja, der er frit. Okay. Hvad med players? Det har været en jeg kan ikke se nogen players i nærheden, men jeg kunne forestille mig, hvad vej smuttede de? De gik den vej der, eller sådan noget. Over mod, hvor vi kom fra. Drenge, hvor meget mad? Ja. Hov, der står en witch hernede, der står en witch hernede. Åh, oh, lad være med at gå ned til den. Jeg har drenge, fem, har I flere, har I flere kokød? Jeg har fem. Jeg har 30 pokjob. Okay, ja, det er bare, nej lige meget. Det er meget. Der lå faktisk sådan drenge, 10 kokød i tæsken. Hvad? Det vil ikke gå mere nordpå, lad os gå mere nordpå. Vi kommer nemlig ned fra worldborderen, altså med sydpå, så lad os gå nordpå mod den anden worldborder. Jeg skal bare lige passe på fall damage. Pas på den der creeper, der står lige nede. Ja. Ja, skal nok tage den. Altså, I ved godt, at creeper, det er jo egentlig Minecraft grønne dildo. Ja, oh my god. Oh. Jeg stinker til det her nede på creepers. Pas på, også lige pas på hende, witchen, der stod herovre. Ja, skal vi ikke bare løbe forbi den? Jo, kommer, skal vi ikke bare løbe, vi løber bare nordpå, gør vi. Vi skal altså virkelig holde øje med players. Jeg ved hvor, eller nu kan jeg måske hjælpe lidt, fordi jeg ved hvor ting de er henne nu, fordi her ved desert. Og jeg troede lige der stod nogen derovre, det er bare kaktuser. Det siger folk bare, du snyder. Og til dem der siger, jeg snyder ikke, jeg har bare lavet mappet, okay? Ja, han snyder ikke, han bruger bare lidt hacks, det. Jeg bruger bare... Nej, jeg gider ikke hacks. De brugte facts. Hvem var det, der gjorde det? Var det Spirit af dem? Ja, det var Spirit. Facts? Så bruger jeg bare facts. Åh, skal vi... Åh, det var lige selv, før jeg faldt ned i den der cave der. Skal vi ikke... være mega badass og så bare komme til deathmatch på hest? Nej, jeg gider ikke til offre ting på hest. Hallo, hvis vi går lige ud et sted i den her ørken, der... Ved jeg, at... Hvor kan der sandstone her? Ved jeg heller ikke. Der har været nogen, tror jeg. Tror ikke det. Tror ikke, de har været... Der er der sikkert. Åh, der er players! Lige frem. Crouch. Hvem er det? Ja, de er væk fra mit synsfelt, min red. Det er de også. Skal vi ikke bare jagte dem? Det er Per. Det er Per og Benjamin. Det er Per. Vi tager dem. 100 pk, vi tager dem. Har alle spist fuldt? Jeg har spist, men jeg er den, der har mindst. Jeg kunne se det på Pers arme. Jeg tror, det er Per. Jeg er også sikker på, det var det. Der var nemlig kun to derved. Ja. Det er Benjamin og Per. Ja, det er det. 100 pk, det er dem. Jeg så også kun to spillere. Hvis I løber fremad, jeg kigger lige bagud, der var ikke nogen. Okay, godt. Og jeg kan se dem igen. Det er kun to spillere, de er over på den anden side. Ja, vi tager dem bare. 100 pk, vi tager dem. Pas på fall damage lige her. Ja, 100 pk, vi tager dem. Nu kan man godt mærke, at nu bliver man sådan helt... Ja, mit hjerte, det pumper. Ja, det gør vi det også bare. Ja, de har set os. Det er ind i skoven. Det er 100 pk, Per. Lige frem. Åh, de så os. Det er Benjamin. Jeg kan se, det er Benjamin op her. De kan ikke se... Jeg så name tag. Ja, Benjamin han kiggede tilbage. Ja. Er alle med? Jeg er lidt bag jer, men jeg er med. Jeg løber bare efter dem. Jeg skal passe på, de er altså ret så snedige. Men ja. De har ikke særlig meget liv. De kan til gengæld tage mig næsten drenge, med to drenge, slag. Det har I to altså heller ikke. Nej, det er nu det, jeg tænker. De kan tage mig med to slag, hvis det er. Okay, nu er de snedige. De løder ind i en skov. Ja, hallo. Vi bliver nødt til at et eller andet fortress-agtigt. Nej, så løber de bare. Altså, hvis vi vil dræbe dem, så bliver vi nok nødt til at løbe efter dem. Og jeg er ret sikker på, at de drenge, ikke er en position, drenge, vi skal heller ikke tage for store chancer, hvis vi bliver forhåbning om at vinde. Nej. Det er rigtigt. I er på snakker, du snakker, om, du snakker til Grip, jeg tager ikke chancer. Nej, det er rigtigt. Hej, panda. De løber ind i skoven. Hej. Men altså, drenge, jeg tror, de har fundet måske, panda. Jeg vil ikke rigtig bare følge efter dem. Det er lidt for fanden. Jeg kan heller ikke se, hvor de er henne. Nej, de er vi skal spørge, at de ikke bare lige pludselig kommer frem og overrasker os. I har ret. Jeg gør bare lige sådan her, så...
Krip, skal vi bare lige bygge sådan en lille væg her hurtigt? Vi har noget protektor. Jeg tror altså bare, de er løbet. Det tror jeg også, de er. De har set også. Ja. Altså hvis de er løbet, de kan nu, hvad hedder det, de kan nu ret langt endnu, fordi vi er næsten op ved, hvad hedder det, vi er næsten op ved tech-rummet, og det er midten af mappet. Er der nogen, der har sat cobblestone hernede? Ja, det er mig. Okay. Det var for at komme op. Ja. Og Benjamin left the game. Det kunne godt være, han... så tager vi pyre. Ja. Det kunne vi godt. Men det ville være lidt juice bag. Nej. Hey, drenge, vent lidt. En. Har han joinet igen? Nej. Jeg tror altså, de løber lidt skråt. Hey, drenge, jeg kan ikke se jer. Blink står han op på træet, jeg er hen ved bakken. Okay, I er hen ved bakken, jeg er gået fremad. Ja, jeg kan godt se dig. Eller Judix? Ja, jeg står bare her på croucher. Ikke står på et træ. De er ure. De siger to, så de er sådan, jeg tror ikke det. Jo, skal vi ikke bare løbe med at løbe mod syd? Det kan vi godt, men vi kommer bare tilbage til roadborderen og forrest. Jamen lad os få, jeg gider ikke. Judix, er du med os? Jamen jeg løber bare Judix, hvor er du hen? Jeg er tilbage ved det der bjerg der. Wow. Kom op igen. Judix, vi er løbet. De har lavet en mine her. Judix. Ja, kommer. De har en mine hernede. Det kan være, de graver ned. Jamen jo ikke. Hvad er det, hvis de graver ned her? Nej, de løber de løb længere ind. Gjorde de det? Jamen det så vi jo ikke. Vi så dem jo kun hertil. Jo, de løber herop. Jeg så altså også, de løb. Det så jeg ikke. Jens, hvor fuck blev du af? Jeg står lige herop. Jeg er lige bag dig. Lige bag jer. Lige ved siden af jer. Jamen... Og der er du. Ej. Ja, det her. Lad os bare blive ved med at løbe den her vej. Men vent. Worldborder burde jo stoppe den, så... Ja, worldborderen stopper den, så skal de løbe til siden. Men de skal ret langt endnu, fordi vi er næsten midten. Der er en swarm herover. Ja. Eller Drenge, det kan godt være, skal vi lige have et sidste æble? Det kunne egentlig være meget godt. Har vi... Vi er tilbage ved den. Jeg har jo 8 guld. Jamen vi skal... Jamen vi skal... Så det er en af os, der skal have den, hvis der er nogen. Jeg synes, Jens skal have den. Ja. Men Jens, vent, du kommer i kamp, så... Ja. Og Yoshi, han mistede lidt liv. Ja, og der ligger lige nogle pile, kan du lige... Dem kan du få, Judix. Er det ikke dig, der har pile? Jo, jeg er... Judix, hvor er det? Lidt Judix holder sammen nu. Hvem? Hvad? Judix, kom. Her, stå stille. Jeg mangler også noget mad. Jeg har kun 3. Du får lige her. Tak, skal du have. Det var så lidt. Åh, oh, fuck, de der kaniner der, de kan altså... Der er et æble, der er et æble. Okay, yes. Jeg har et æble. Godt. Okay. Her. Jeg har kastet det. Der. Jeg vil virkelig godt prøve at wreck nogen. Crafting table. Der er ligget uæblet ved. Fantastisk. Jeg snakker bare med at spise det. Jeg sætter det helt over på den. Ja, og dreng, så tror jeg bare, vi løber videre. Ja. Hvad siger du? Oh. Kom lige nu. Det var bare, der kom lige siden af. Nå. Gud. Det er crazy. Du skraver mig, Josefine. Du må ikke bare sådan komme snigende ind på mig. Men så skylder. Er du godt klar, hvor creepy det her det er? Vent. Hey, der er cobblestone her. Jens, du skal huske heals. Ja, skal vi prøve at... Nej, jeg tror ikke, der er noget her. Det her skal nok blive fantastisk. Jeg tror altså, de løber den her vej. De er sikkert stukket af og løbet herinde. Det er okay, Josefine. Slet ikke fordi det her kommer på YouTube. Og jeg drenger, hvis der er flere kyllinger her. Jamen, jeg tror ikke. Altså, jeg har 43 pile. Det er jo ikke fordi, at vi mangler, tror jeg. Jeg skal tænke på, at det bliver nat om lidt. Skal vi gå op på de der bjerge der? Ja, det er ret plain, der kan vi se. Ja. Vi skal også til at snart tænke på at grave sådan noget igen. Ja, yeah, ja. Lad mig lige, altså... Ja, snart og snart. Fuck, jeg fik et bare et chok, da hun lige pludselig kom. Altså, kan I kun bare lige stille hen til dig, så bare sådan... Ja, lige pludselig så kunne jeg bare dufte af et eller andet helt mærkeligt der. Sådan, og så blev du bange. Så stod der bare inde ved mig lige pludselig. Oh my god, mand, det forventer man bare ikke lige nu, vel? Nej, ikke i USA. Ikke når klokken er allerede 11, jo. Hvor vi allerede er i gang i hvad? 2 timer næsten. Nej, ikke 2 timer. Jeg kan ikke huske, når vi gik i gang. Jo, jeg ved ikke selv, jo, det har du ret i. Næsten 2 timer. Jeg kan huske, der stod 100 minutter. Jeg gider ikke matematik, så 10 stille. Okay. Ellers snakker jeg. Hvem er det, der siger okay sådan der? Er det ikke... Okay. Det er Saki, der også siger sådan... Jo, det er Saki. Det er Saki, der også siger okay på samme måde som der er i Judix. Gør han det? Ja. Okay. Drenge, jeg tror, vi har tabt det med syne, tror jeg ikke det? Jeg tror slet ikke på, at de løb den her vej.
Nej, problem. Det kunne også godt være stukket af til siden. Jeg er helt sikker på, at de løber ind igennem Birkeskoven og så bare tænkt. BG Fossi er nede på 3-2,5. Ja. Hvorfor er der ikke nogen, der skriver GG der til Mathias? Han er helt lonely. Mathias. Oh, Mathias. Okay, hvis vi finder Mathias Danmark, så jagter vi ham bare. Ja. 3-1 og rød vs. grå. Okay, hvis de løber ind i den her, ikke? Så... Finder dem aldrig herinde. Jeg vil ikke gå derind. Jeg vil sikkert meget gerne have, at vi begynder at tænke på, at det bliver nat. Ja. Altså, der er stadigvæk 2-3 minutter til det. Prøv lige at overveje, at de kom bagfra og skubbede os ud over kanten. Drenge, vi går mod øst. Vi er udover, hvis Bart har lige en eller anden fra, hvad hedder det, gul hold, der dør, så vi er faktisk det eneste hold, der er fuldtallet lige nu. Ja, skal vi ikke gå mod øst? Jeg synes, vi skal mod øst. Kan vi godt gå mod øst, men vi skal til at nedenunder jorden. Jamen alle drenge, det er bedre, hvis vi går udenom bjerget. I stedet for at gå op over. Ja, ret. Det kan jeg godt se. Ja. Bare kom ned herhen. Den var der. Okay, her. Ja. Ulyx. Har fundet det. Jeg tror, jeg skal have en ordentlig USB-stik, når jeg skal flytte det her fly. Drenge, fuck, var det egentlig nederen min mic, den muted den, lige den gang, hvor... Ja, det var de var henover. Hvor Kjærs og de kom. Jeg så den før, I så den, men jeg råbte bare, de er her, I hørte bare ikke en skid. Der er et skelet inde i grotterne, Jens. Hvad? Jeg kan ikke se, hvor du er der. Ja, inde i grotterne til højre. Jeg vil altså godt ned under jorden nu. Helt enig. Okay, jeg vil lige op på bakketoppen, jeg kigger. Jens, du skal have det der golden apple, som Grip har. Jeg har et golden apple. Nå ja, du skal vente, det er rigtigt. Du skal vente med at spise det. Ja. Jamen, skal vi ikke... Bare kom her under. Jens, var du ved at grave ned? Ja. Okay, vi render bare tilbage til Jens nu. Der er mere dark outfrost mod øst også. Ja, det... Der er bare dark outfrost. Det er derfor jeg sagde, at vi skulle gå mod nord. Det var fordi, jeg kunne se, der var bare dark outfrost over det hele. Ja. Jamen, jeg har fundet dig, Jens. Jeg kommer over. Ja, jeg har bare lige gravet sådan en lille bitte hul her nu. Bedre end ingenting, jeg ved ikke sådan, hvor... Altså, hvis det er, så kan vi skaffe en smule mere jern og opgradere vores arme, men ellers er det ikke rigtig noget, vi kan gøre dernede. Nej. Der var lige en, der mistede noget liv der. Ja, vi kan også bare holde øje med tablisten i de næste 10 minutter. Har du blokket net op? Ja. Jeg blokker lige med noget døde, så det er ikke sikkert, de ser det helt vildt. Jeg tror jo, det var fucking godt, du satte det der granite der, da Rødhold kom forbi. Gjorde jeg det? Du satte granite. Det var bedre end at sætte cobblestone. Men jeg er altså ret sikker på, at de godt vidste, vi gik ned der. Ja, jeg tror også godt, de vidste, men jeg tror, at det der granite gjorde, de ikke vidste, hvor vi gik ned. Og jeg er helt sikker på, at det var derfor, de bare gik videre. Ja. Og tror du ikke, er det ikke også en af det? Fordi jeg gik også op, det hørte du nok også godt, jeg gik også op og satte andre side nemlig. Ja. Jeg har sat også, hvad var det andet? Granite? Eller drenge, bare begynd med at mine og skaffe noget jern, så vi kan opgradere vores armor. Okay, jeg går noget her og går den vej her. Jeg går den modsatte vej. Nå, I kan lige så godt crouch, når I miner nedad. Ja, det gør jeg også. Har I fakler? Jeg har 20. Okay, jeg har 26. Jeg har masser af kul, hvis I skal have noget. Vil I have kul? Jeg har til gengæld har masser af træ. Altså drenge, vil I have kul, eller vil I ikke have kul? Ellers tak. Okay. Jeg behøver ikke. Okay, Benjamin er på 2,5, og Kasper er på 4,5. Ja, vi kunne godt have taget dem, hvis det sådan... Hvis vi havde været hurtigere til at komme efter dem, tror jeg, vi havde kunnet nå dem nemmere. Det er faktisk ikke så klogt at gå efter folk, fordi at man mister jo alligevel noget liv, og så skal man bruge det i deathmatch. Ja, og Dr. Kongsi. Der er jo ikke rigtig noget deathmatch. Er der ikke? Jeg håber ikke, vi... Altså, det, man bliver ikke teleporteret noget sted hen eller sådan noget. Det er bare dem mod hinanden til sidst. Jeg tænker, hvis vi er det sidste hold tilbage, hvis der kun er et hold tilbage til sidst, så skal vi så ikke bare sige 0-0 med til dem, og så går vi bare derhen på et eller andet tidspunkt i den sidste episode. Jo, det er det, man plejer. Ja. Og så raid... Og så jamen, det er også det, jeg mener med deathmatch. Ja, nemlig. Ja, okay, på den måde er det deathmatch. Ja. Og så er det bare dem, der først kommer derover, der kan nå at bygge et sort eller noget. Så kan jeg høre musik. Vi må ikke strip mine. Nej, men strip mine, altså hvis du staircaser, så... Det er jo ikke at strip mine. Nej, så staircaser. Ja, strip mine er kun sådan, der er ikke 20 blocks eller sådan noget. Jeg tror, det var fucking godt, vi hoppede ned i den der cave der. Det var mega godt, vi hoppede ned i den der ravine, var det ikke? Jo, det var rigtig godt. Det gav gode ting med sig. Ja, det gjorde den i forhold til, at man er okay, vi brugte hvad? Halvanden eller to episoder dernede. Ja. Jeg synes, vi fik altså også nogle rimelig gode ting. De der diamonds, vi fandt, hvor der bare var to. Drenge, cave. Okay, jeg kommer. Okay, så kommer jeg ned til dig. Der er skeletter hernede. Ja. Men jeg spottede dem. Kan I lige se noget iron her?
Hvis jeg lige krogger ind til siden her, så kan jeg lige krogge noget mere. Okay. Er der ikke ved at være gået 120 minutter egentlig? Oh, nej, for det er jo lige blevet nat. Jamen jeg tror... Okay, jeg tog et hit fra et skelet, men kun et halvt, fordi jeg dræbte den bagefter. Okay. Den droppede en due. Nice. Vi kan ikke lige bruge den, eller jo, vi kan godt bruge den, ikke? Men det er ikke så meget. Bare, okay, så der kan I dele pilene. Jeg kan ikke skyde den. Ja, okay, men så giv den til mig. Ja, den har jeg. Den er også næsten død. Den har sikkert ingenting i durability. Hvad mangler vi? Åh, creeper! Væk! Den er død. Okay, Judy, kan du lige kaste en 10 pil eller sådan noget? Jo, hvis der er safe. Update. Det er der aldrig. Kast den. Ja, kaster den. Hvad siger du, 10? Ja. For 11. Fordi det er noget, der er mainstream. Jeg kan faktisk lave flere pile også. Hvad? Vi har været drenge. Okay, min hertz-update, drenge, den er bare lort. I don't know what it means. Nej. Det er det antallet af, hvad hedder det, det handler om, hvor hurtigt din skærm opdaterer det. Ja, okay. Det er helt vildt for mig i forhold til at køre 60 fps. Nå, på den måde så? Ja, nå, jeg prøver bare lige at stoppe det lidt. Nej, der begyndte det igen. Eller drenge, bare tage alt det jern, I kan få, sådan miner jeg lige noget gravel. Prøv lige en anden protect mig, jeg prøver lige at stoppe min optagelse og starte den igen. Jeg finder den lige. Jeg tror, jeg har stoppet. Jeg bliver nødt til at tage mig ud hurtigt, okay? Ja. Der er en creeper her. Hvis du bare lige sørger for, at jeg ikke dør nu, så bliver jeg rigtig glad. Fuck! Oh. Jeg mistede... Jeg ved ikke helt. Jeg nåede ikke at se det. Jeg tror ikke, jeg mistede så meget. Mathias er på et halvt. Gravel er ikke lige mig, skriver han så. Der er nogen creeper hernede. Okay, jeg satser på, at jeg optager. Det gør vi. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, om jeg overhovedet mistede noget liv der med den der creeper. Fordi at jeg blokkede både med sværet og så... Jeg har også optaget i hvert fald i 2 timer, bare siden vi startede. Uh-huh. Okay, min framerate, den kan ikke lide mig hernede. Men det er ikke fordi, jeg er ved at rentere for plads. Fordi jeg har, jeg har i hvert fald 500 gig ledig på den her. Okay. Jeg tror, der er mere hernede. Så til dem, der ser det her, hvis det ser helt mærkeligt ud og irriterende ud for jer, så beklager jeg meget. Lol, der er en emerald hernede. Nice. Tag den med, der er en village lige eller der var en village over i ørkenen, ja, det ved jeg. Der er mere guld her! Nice. Ja, så der er ikke nogen æbler, men stadigvæk nice. Men hallo, igen. Vi kan måske nå at få et til. Til dem, der nu siger, at jeg snyder. Jeg snyder ikke, jeg har bare bygget mappet, så derfor har jeg set. Han snyder ikke, han snyder bare. Jeg ved, altså map knowledge, det er ikke snyd. Eller man er det confirmed. Nej, prøv at høre, det er udelukkende fordi, at jeg ved, at spawn-området, eller hvad hedder det, start-klodsen der, den ligger lige oppe her, og jeg har jo sat den ind i MC-edit fra tidligere builds, så derfor har jeg ligesom kunne se det i MC-edit. Det er lidt svært at undgå at se det. Altså, jeg vil ikke sige, det er snyd, men jeg vil ikke sige, at du har en lille fordel. Jeg ved også, at der er 2 villages i hvert fald. Den ene village, den ligger i... sted. Den ligger et sted, og den er helt fucked, fordi der er sket en chunkfejl eller sådan noget, så den ligger sådan halvt ind i et bjerg. Nej, TS igen. Okay. Okay, så jeg må godt gå i gang igen med at lege. Ja, bare gå i gang med at lege igen. Hvad hedder det? Bisse, han spørger om spawncross. Det kan jeg give dig 200 eller andet, tror jeg den er. Jamen, det er til Bisse. Du skal bare skrive det til ham, hvis det er. Noget med 200. GG. Ui, fuck, der var sgu da lige et hul der. Drenge, der er en ovn lige her, I kan putte jern i. Ja, åh, nu skal jeg mit frame rate lags igen bare. Det er okay. Hvor er der en ovn? Den ligger lige der ved trappen op. Jeg kan bare se det på entities, ikke også, når de snurrer rundt. Det ser helt mærkeligt ud. Ja. Den er ikke god. Er det egentlig ikke ved at være dag? Har I taget alt jern ned af det her sted? Nej. Jeg ved, der er noget lige herovre i det hul her. Jeg faldt ned i. Altså, jeg har 39 jern på mig. Jeg har 5 på mig. Burde vi grave mere ned for måske at finde... Tiden er gået. 120 minutter.